Jannik, nu står vi her på stranden, og der er høj solskin, sådan på en skala fra 1 til 10. Hvor gode er forholdene lige for strandhåndbold i dag? De er dejlige, de er gode. Vi er tæt på en 10'er. Hvis vi skulle helt derop, så skulle vi selvfølgelig lige have lidt flere tilskuere her til formiddag. Men de er gode, det er dejligt, at det er sommer i Danmark, når nu vi er herude. Og det der med tilskuere, er det noget med, at man får mulighed for at få lidt flere tilskuere til senere? Ja, så vi har jo gang i en træningskamp lige nu mod det norske landshold, som er samlet hernede sammen med os. Og vi har en til klokken 3 her senere i dag, hvor at jeg håber, der kommer nogle folk og kigger. De kan få en sjov oplevelse i hvert fald. Super. Nu lyder det jo sådan meget seriøst, det her med landshold og strandhåndbold. Der er mange, der tror, at strandhåndbold det er bare sådan noget, man laver for sjov sammen med gutterne nede ved stranden. Er det ikke rigtigt, eller hvordan? Jo, men det er det jo også. Altså, det er jo sjovt at være herude, og det skal jo også være hyggeligt. Det er klart, når det så lige er det her landshold, så er der jo også en form for seriøsitet indover. Vi skal jo til noget slutrunde, og der er nogen, der bliver udtaget, og det er forskelligt. Så vi er jo selvfølgelig en smule mere seriøse, men det er jo klart, at det er jo en sportsgren, hvor vi er her for sjov. Og det er skide sjovt at rende rundt i sandet og hygge sig med vennerne. Så der er lidt af det hele. Og så er det nok første gang for rigtig mange mennesker, at man hører om det her strandlandshold. Men det er jo ikke den første slutrunde, I skal til faktisk. Det er noget med, at du har været med helt fra start. Hvor mange gange har I været afsted? Som jeg lige husker det, så er det fjerde slutrunde, der venter nu her i Kroatien. Jeg har været med 3 gange i hvert fald, og håber selvfølgelig på at komme med igen. Så vi har været her nogle år, og har været afsted, men det er selvfølgelig rigtigt. Profileringen af det er jo sådan stille og roligt stigende. Der er flere og flere mennesker, der finder ud af, at det er sjovt at være med ude på stranden, og kommer igen året efter. Så jeg hørte lige, at der var over 2.000, der faktisk er aktive her til sommer på strandbanerne. Så det er der en del, der er begyndt at få øjnene op for det. Men Jannik, du står her og er faktisk ikke med i kampen i dag. Det er noget med, det er lidt af et luksusproblem, der ligger til grund for det. Ja. Kan du ikke fortælle lidt mere om det? Jo, det kan jeg sagtens. Vilbæk ringede og har det her U25 landshold, hvor at han havde en ekstra plads lige pludselig. Der er jeg blevet udtaget til en tur til Brasilien, så jeg har valgt at holde lidt igen i dag og lade de andre komme til. Og så tager jeg en slapper for at være helt frisk til den tur. Og hvad så her kl. 15 i dag? Hvad er det helt præcis publikum kan forvente, når de kommer ud og ser kampen? Jamen, udover at de kan kigge og se det godt vejr, så selvfølgelig noget sjov håndbold. Det er jo det her strandhåndbold, hvor at der bliver lavet lidt mere spektakulære ting, end hvad vi kan lave inde på banen indendørs. Nogle flotte fyre i tanktops er der selvfølgelig også til fyrene. Altså, jeg er helt enig på den front, jeg siger. Så der er masser af ting at komme ud og se, og så ligger strandbaren jo lige her ved siden af, hvor man kan få en forfriskning, hvis det skulle være. Så der er der rigtig grund til at komme herud i hvert fald.